Vores udfordring var, at vi havde et rum i den integrerede afdeling, som skulle kunne rumme både børnehavebørn og vuggestuebørn, men at rummet gav en masse støj i sig selv, fordi det havde en rigtig skæv bygning. Så hele akustikdelen var der ikke taget højde for i ombygningen. Systemet er sat sådan op, at det kører i nogle perioder, hvor personalet har været inde og sige, her har vi nogle spidsbelastninger. Det er her, vi gerne vil være ude i det her rum. Og det er der, vi har brug for at få skabt nogle rum i rummet. De oplever, at de kan godt gå derud og være sammen, og alligevel ikke være sammen. Altså, at der kan sidde en lille børnegruppe det ene sted. Der kan faktisk godt være omkring 8-12 børn, hvor det førhen bare havde været et stort højt kaos. Så har de fået lavet nogle fysiske små rum. Lyden er med til at dæmpe det. Det vil sige, at de har ingen opmærksomhed på, hvad der sker derhenne. Og børn har brug for at få en fælles opmærksomhed på det, man skal pædagogisk beskæftige sig med. Altså jeg vil helt klart anbefale, og jeg vil anbefale, at man sonderer sit rum eller sin udfordring. Jeg synes, det er med til at understøtte vores pædagogik, og det er sådan set det, der gør det allerbedst for mig. En sekundær ting er så selvfølgelig, at det på APV-siden også giver en oplevelse af, at der ikke er så meget støj. Et rum, hvor der er meget støj, bliver der ikke udviklet sprog, der bliver ikke udviklet fælles opmærksomhed eller noget af det andet, vi gerne vil dyrke. Og det er det her jo med til at understøtte, så jeg kan klart anbefale det videre.